velkommen til den her vlog. I dag der er det torsdag den 5. september 2024. Vi er i den her uge, der er mega god. Altså klokken er 9:15, og det er allerede 22 grader. Jeg tror, det bliver 27 grader i dag, fuld sol, så det er virkelig lækkert. Sagen er den, at jeg er stået op. Jeg har taget et dejligt bad, det trængte jeg virkelig til. Jeg var til håndboldtræning i går, og jeg trængte bare til også at få vasket mit hår engang. Så det er virkelig rart. Min kæreste, han har været på hospitalet angående hans knæ. Han skal sådan tit derhen til sådan noget fys, sådan noget genoptræning. Og det er 4 uger siden i dag, at han blev opereret. Så nu er der kun 2 uger. Hvor han ikke må støtte på benet længere. Så det er faktisk gået ret hurtigt. Men han må i hvert fald ikke støtte på benet de næste 2 uger stadigvæk. Og vi skal jo til Italien, men det bliver i rullestol. Det er virkelig synd. Men sådan er det jo. Da jeg var i bad, så tændte jeg lige ovnen. Jeg tænker lige, at jeg vil putte nogle stykker af dem her ind, så vi kan få os nogle lækre boller. Så, der var lige 3 stykker tilbage. Så har vi lavet boller. Og jeg har kogt nogle æg. Jeg var i Tia i går, og så købte jeg en mælkeskummer. Fordi min kæreste, han drikker kaffe, men også bare sådan til andre ting nogle gange. Så skal man lige bruge sådan en her, føler jeg. Så nu prøver vi lige at skumme hans mælk til hans kaffe. Ej, hvor vildt. Yay! Ej, det bliver helt skummet. Jeg tror, det er nok nu. Min kæreste er kommet hjem. Skjold er kommet hjem. Men folk tror, at du hedder Skjold rigtigt. Men det gør han altså. Det er ikke noget, jeg bare er irriterende at gå og kalder ham i tiden. Nu prøver vi Skjolde. Latte. Latte art. Se mig lave. Skal jeg filme det ovenfra? Så var det en latte art video. Ja. Ej, jeg gør bare sådan her. Løb dit hjerte. Ej, det er sådan en ægte café-kaffe. Jeg vil gerne blive mit hjerte. Det kan jeg ikke lige lave. Så, du fik en klat. Det er sgu da lækkert for dig. Det er fordi, jeg synes... Jeg... Ja, men jeg er ikke spændt. Nej, du kan blive det. Ja. Nu er du, ikke? Okay, det er fordi, jeg har aldrig tagget dig på Instagram. Fordi du ønsker ikke at være sådan en, der har vildt mange følgere, og det er kendt på Instagram, hvilket jeg er sygt glad for. Du har den mest lukkede profil. Så det, jeg ikke forstår, det er piger, der anmoder dig. Du ved, når du har den mest lukkede profil, du har intet profilbillede. Du har intet i din bio, jo, din virksomhed. Du har, altså, 200 følgere. Altså, sådan, man kan se... At du er lukket, sådan du gider ikke noget. Og så alligevel er der sådan mange piger, der anmoder dig. Altså jeg tror, der er 2 grunde. Der er de der piger, der er lidt for varme, ikke? Det er dem der er sådan her. Jeg prøver lige at følge ham, der han så lækker ud. Og så er der nogen, der bare, du ved, er nysgerrige og gerne vil følge med alt, der omhandler mig. Og så tager chancen. Der var sgu da en, du kom til at trykke acceptere, og hun har bare tænkt, jeg har vundet en eller Nej, men jeg forstår det faktisk ikke helt. Vi skal være velkommen til at anmode. Nej, ikke gå ind og anmode. Og hvis de er søde ud, så kan jeg ikke komme op. Nej. Jo. Nej, det gør du jo ikke. Få et followback. Nej. Sådan er du ikke. Hvorfor blev de her hårde? De fik 7 minutter. Det gav dem ikke engang over. Nej, men jeg synes bare, det er skør. Det her æg har jeg lavet. Jeg har simpelthen lagt det. Du har lagt det. Period. Men følg mig virkelig. Hvis I gerne vil følge noget, der har med Skjold at gøre, så kan I følge Copenhagen Crutchman. Det er ikke mig, der har bestemt det. Det er ikke mig, der sidder og siger, du skal have en lukket profil, der han altid har. Du er en keeper. Han ved ikke, hvor sød han er. Jeg elsker min kæreste over hele jordkloden, fordi han er den sødeste, der findes. Tiden løb lige fremme, fordi at min kæreste og vi sad bare lige og hyggede. Hvorfor står den her over? Det er min dårlige side. Jeg skal have lavet negle om et kvarter, så jeg skynder mig bare lige at tage en lille smule CC cream og måske lidt blush og lige lidt i min øjenbryn. Og jeg har så ikke sagt, hvad jeg skal i dag. Jeg tænker, at jeg skulle have lavet negle. Men jeg skal have lavet negle, og så har jeg en aftale med Sara kl. 15. Og så helt senere i dag, i aften kl. 20, der skal jeg til et middagsevent på en ny serum, som Clarins holder. Så det bliver virkelig spændende. Så ja, jeg vil lige få gjort mig færdig klar. Jeg har lidt travlt. Og så vil jeg hoppe ud på min cykel. Så, nu er jeg kommet til Nuva Nails her på Frederiksberg. Det er faktisk Esther, der laver min negle. Esther og jeg, vi har også gået i folkeskole sammen, så det er lidt sjovt. Ja. Jeg har bestilt den der farve. Yeah. Har du den? Det er i hvert fald den her, ikke? Spændende. Jeg husker den anden her. Det var sådan en koral. Nej, den er måske her. Det er den her. Ah, ja. Ej, den er godt nok også flot. De her 2 farver har jeg fået bestilt hjem. Så nu skal jeg vælge en af dem. Ej, jeg tror faktisk, jeg går med den her, den første. Ja, den er også virkelig. Og så bare den hele farve. Virkelig pæn. De trænger også lidt. De er blevet lidt lange. Nå, men jeg skal også rejse på søndag, så det er perfekt. For en negle. Ja.
Så har jeg fået lavet negle. Jeg fik lavet de her. Det var faktisk en farve, jeg havde fået bestilt hjem, og den ser lidt anderledes ud, end jeg troede. Jeg troede, den ville være mere lyserød i det. Den er lidt mere brunlig i det, men den er stadig super flot. Sådan meget pre-fall-agtig. Så ja. Og så er det bare rart lige at få dem lavet lidt kortere. Jeg kan ikke så godt lide de der helt lange negle. Tada! Så nu vil jeg cykle hjem til min mus. Klokken den er 12:45, og jeg sidder lige her på min computer og laver lidt arbejde. Jeg skød en kampagne i går, så den er i gang med at sidde og redigere. Det ser sådan her ud. Her bruger jeg virkelig mange timer på at sidde og lave ting og sager. Det er jo bare sjovt, for det er sådan noget, I ikke rigtig ser. Men er du ved mig? Jeg har også rigtig mange timer på min lille kontorplads herhjemme. Jeg har blandt andet valgt de her bænder øreringe. Bænder. De er altså super flotte. Hey! Så det skal jeg lige gemme ned og gøre noget ved, og så skal jeg sende det til godkendelse. Klokken er blevet 13, og min kæreste er blevet sulten. Så jeg er lige gået i køkkenet for at lave mig noget frokost. Og vi har lige en ret her, som vi kan lave. Det er deres spaghetti carbonara, og den plejer at være rigtig god. Så det tænker jeg sådan, det kan man godt spise til frokost. Vi hygger os lidt i dag. Så er der noget frokost. Carbonara med bacon og svampe og spinat og parmesan, ægge, blomme, madlavningsfløde, persille og grøntsagsbouillon. Mums. Typen, der tager chili på alt. Parlys varme sovs. Status. Benet er i bedring. Jeg har fået tape på og barberet mit knæ. Ja, det ser helt skørt ud. Det er helt blødt. Har du nogensinde troet, at dit knæ skulle på YouTube? Nej, aldrig. Lige smag den. Wow. Smager godt. Det var da godt. Wow. Mere. Wow. Wow. Den der lyd, I kan høre, den kan vi høre konstant, fordi de er i gang med at lave noget. Mums. Skal vi se noget? Lige klokken den er blevet 16, og jeg har en aftale med min veninde Sara nu. Det er så godt vejr, altså virkelig, det er 26 grader. Det er sådan lidt sygt, jeg faktisk ikke har fået mere udenfor i dag. Men nu skal vi ud, og vi tænkte, vi gerne vil sætte os i solen. Vi skal have et eller andet drik. Så vi tager hen på et rooftop, som jeg kender. Så hun står nede og venter på mig. Så jeg vil egentlig bare lige grab my bag, og så lad os komme ned til hende. Jeg vlogger i dag. Så har vi sat os op på rooftop. Det hedder Grand Joanne. Det er sådan et hotel, og det er virkelig fedt. I skal lige se viben. Hej, min kvinde. Vi skal til at bestille. Og du skal have en lad. I de fag. Lækkert. Dyre damer på tur. Så har vi fået vores ting. Skål, madame. Du er lidt langt til side. Ja, jeg bestilte også. Det der musik er virkelig højt hernede. Jeg bestilte nogle oliven, men det er sådan nogle, altså de ser virkelig gode ud, men de har ligget i sådan noget eddike. Og hvis der er noget, jeg ikke kan lide, så er det eddike, og det smager bare virkelig dårligt. Så det er lidt irriterende sådan, jeg kan bedre bare lide oliven, der har ligget i sådan noget olivenolie eller sådan noget. Eller vand, eller det der, du ved. Ikke eddike. Så vi hygger. Sommerhygge, det er vitterligt 26 grader. Vi skal virkelig nyde det. Det er de sidste par dage. De sidste par dage. Okay, klokken den er 18:15, og jeg har kommet til at fuck op, fordi at jeg har i min kalender skrevet, at det event, jeg skulle til i aften, det var klokken 20. I aften klokken 20, der skal jeg til et middagsevent. Og jeg plejer ikke at skrive sådan noget forkert, så jeg har hele tiden gået og troet, at det var klokken 20. Jeg havde også tænkt, at det var sådan lidt sent, at skulle mødes. Så finder jeg ud af, at det er klokken 18. Og Olivia, hun har ringet til mig og skrevet til mig, og sådan, hvor bliver du af? Og mig, ups. Så nu fyrer jeg lige lynhurtigt et eller andet i ansigtet, og så skal jeg bare hurtigt derhen. Det er heldigvis tæt på, hvor jeg bor. Men det er så fucked up. Jeg hader sådan noget der. Så nu må jeg lige skynde mig. Skjold, er det ikke rigtigt, at du har den der i hvid også? Fra Uniqlo. Hvor er jeg ventet henne? Det har jeg sagt til dig 5 gange i dag, og det er det nye teater. Det har jeg, Skjold. Jeg håber, det er sådan et event, der tager lang tid om at starte. Forstår du? Ja. Hvor er det sådan, nå. Sådan står og mingler og sådan. Ja, og sådan, nå. Ja. Ej, hvor den sød. Ej. Men jeg tror, du står i bare bryster. Det plejer også, det der bare, når jeg vågner. I bare bryster. Altså, bare lige hurtigt noget lidt bronzer på. Hallo. Ja. Oh, skønt dig. Ej, jeg driller dig. Jeg mangler sådan mascara. Fuck, hvorfor sker sådan noget altid for mig? Eller det er begyndt at ske for mig, sådan noget her. Fuck. Ved I, hvem det er? Hvis ikke Sara, giv en introduktion. Det er Putte. Og hvem er Putte? Det er Skjolds først og fremmest ven. Men også, det er bare hans ven, faktisk. Hvorfor har du ikke vist den før? Fordi at... Jeg har vist ham før, han har været med i flere videoer. Sara, jeg kan ikke koncentrere mig til min skarpe. Min
ene fod altså blevet større end den anden. Det er bare sådan lige sket her for nyligt, eller hvad? Jeg sværger. Jeg kan også mærke, at min ene støvle, den er sådan alt for lille til mig. Men ikke den anden. Skynder mig lige ned på cyklen og cykler til teatret, hvor det er mit dagen bliver afholdt, så jeg ikke kommer mega meget for sent. Nå, så jeg smutter nu. Okay. Hello. Jeg tror, jeg vinder en award for, hvor hurtigt jeg fik gjort mig. Det gør du her. Tak. Jeg tager den. Ja, ej, det skal du have. Men vi er kommet til teater nu, og lige holder lige lys. Der er meget mørkt hernede. Så nu skal vi hen og finde vores pladser. Det er spændende. Ja. Yeah. Okay, vi fandt vores plads. Ej, jeg glæder mig til det her. Vi fik at vide, at vi skulle kigge lidt efter vores scorecard. Og så finder vi ud af, at det er fordi, den serum, der ligger her på bordet, så er der indgraveret vores navne. Prøv at se, Louise. Hvad er mit navn? Der står ikke mit navn. Oliver. Er det mit? Fuck, hvor sjovt. Ja, det er sent. Hvad vil du sige? At det har været så hyggelig aften. Ej, wow. Virkelig hyggeligt event og god mad. Virkelig god mad, den der laks, ikke? Ja, jeg føler altid, at vi er meget sådan, hvad er maden til event? Ja. Det er meget sådan vores ting, vi sådan, er det godt, er det dårligt? Og det var godt. Og der var også brød med smør. Ja, hvilket er vores yd. Sådan mig og Louise, vi sender hinanden blikke, når der kommer brød med smør til event. Vi, sådan, vi ved, hvad klokken er slået. Det er så godt. Ja. Men det var virkelig gennemført og virkelig hyggeligt og god borddagen, jeg havde igen i dag. Vi bliver sat sammen. Ej, vi bliver altid sat sammen. Ja, men det må I godt blive ved med. Ja, fordi vi hygger. Tak, gør det. Vi hygger sgu. Så nu skal vi begge to hjem. Ja. Så vi føles lige her. Ja, med vores stilettos. Yes. Skal jeg slukke? Ja. Nå, klokken den er blevet 10 minutter i 10. Jeg er kommet hjem nu, og jeg skal egentlig bare fjerne min makeup og hoppe i seng. Men jeg var også til det her Clarins-event, så jeg skal nok lige sige reklame. Men det event, vi var til, det var for den her nye Double Serum, som skulle være sådan verdens sindssygste serum. Den ser sådan her ud, og grunden til, den hedder Double Serum, det er fordi, at den både er oliebaseret og vandbaseret. Kan I se, der er sådan to beholdere, to i en. Og jeg synes, det er så nice, at vi har fået sådan indgraveret vores navn her. Tusind tak for en fantastisk aften, hvor vi fik lov til at invitere dig ind i vores verden. De kærligste hilsner, Clarins-teamet. Sødt. Og jeg kan se, at jeg også lige har modtaget deres creme. Ej, det er en flot farve. Vindende. Og jeg har også fået lip balm. Ej, også pæn farve. Det er sådan en med ikke så meget farve. Ej, god. Den er i farven 03. Ej, hvor lækkert. Så nu vil jeg bare lige fjerne min makeup. Så prøver vi lige den her serum. Lækker. Og den her creme ovenpå. Åh, det dufter godt. Mums. Nå, men jeg vil egentlig bare hoppe i seng. Hvis du har set hele vejen her, så gå ned i kommentarfeltet og skriv serum, så vil jeg like din kommentar. Og så har jeg ikke mere at sige, end husk at abonnere på min kanal. Og så ses vi selvfølgelig igen på næste mandag, som kommer til at blive en Bologna-vlog. For min ferie med min familie og Skjold, så det bliver virkelig fedt. Og selvfølgelig også i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!